Hej, i dag fortæller vi kort om to specielle vejrfænomener, El Niño og El Niña. De opstår i Stillehavet, hvor passatvindene normalt blæser varmt overfladevand mod Asien. Men ved El Niño bliver passatvindene svagere, så det varme vand strømmer mod Sydamerika. Det gør havet varmere der, og det påvirker vejret globalt. Ved El Niña sker det modsatte. Passatvindene bliver kraftigere, og koldt vand presses op til overfladen ved Sydamerika. Det giver lavere havtemperaturer og ændrer også vejret mange steder. Under El Niño får Sydamerika mere regn, mens Australien og Asien får tørke. Under El Niña er det omvendt. Tørke i Sydamerika, men mere regn i Asien og Australien. De her ændringer har store konsekvenser, også for noget så hverdagsagtigt som kaffe. Under El Niño kan kaffeområder som Brasilien og Colombia blive ramt af tørke og varme, som skader kaffeplanterne. Det betyder lavere høst og højere kaffepriser. Så selvom El Niño og El Niña sker langt væk, påvirker de os alle. De er eksempler på, hvordan klimasystemet hænger sammen globalt, og hvorfor det er vigtigt at forstå de her fænomener. Tak fordi du så med.